i 68 år. Så er det manden, der sagde, jamen, den kunne da tænke det flytte herover. Når vi har en over fastland, og vi er en fra, det er en avl fra Mandø. Så er der sagde, jamen, du ved, så moderne blev skilt i 49, som det er i dag. Så er hun nødt til at flytte med min mand herover. Men har aldrig fortrudt. Så har jeg nok flyttet for længe siden, hvis det var sådan. Nej, jeg har vi kalde forbage, som vi har herover. Jamen, jeg kender Villum som en ret almindelig sommergæst, som kom herover til Mandø. Og når han kom herover, og han snakkede med far om, de snakkede om sejlen og med lægter. Ja, det var ret almindeligt, sådan ligesom vi ser og snakker sammen. Ikke? Så det var ikke noget at mærke på Villum, at han var ja, en god holden mand, ikke? Også, kan man sige. Ikke? Han var nede på jorden. Jeg har mange gange haft ham med over, hvor han har kørt. Jeg har kørt Mandøbussen, og det har han med over, hvor han har set imellem pakker og post, og jeg ved ikke hvad. Det var han totalt ligeglad med. Der var han jo en af vores egne, som man siger. Det var han virkelig. Men Villum, han var jo sådan en meget fremsynet mand, fordi han ønskede at få sådan en svævebane til Mandø. Og hvordan har Mandø set ud i dag? Hvis den var kommet, det er godt at vide. Men jeg har lige set i min bog, det er billede af Villum, fordi han var medlem af vores hjemstavnsforening herovre. Blandt andet så er han jo nævnt for at have lavet opfindelse, hvor det er 55, han er patenter til. Så han jo været en fremsynet mand, kan man godt sige. Far han havde jo så tit nogle reparationer på huset derhen, som skulle være klar, når Villum kom herover. Og der var jeg så tit med henne og se, hvad far han lavede, der hjalp ham med et eller andet, ikke også? Så kan jeg ikke forstå, at der lavede så mange aluminiumsstykker op på gavlen, altså ud mod vest. Så siger far, jamen det der er noget, Villum han tester, fordi at det er sådan bare klima herude med Vesterhavet, ikke også? Med salt og storm og blæst, ikke også? Hvis materialet kan klare det her, så er det en god legering, han har fundet frem til der. Så. Jeg tror, Mandø har givet ham mange idéer herovre, fordi vi har det her. Det er så åbent herovre. Altså klart. Åben himmel, som man siger. Jeg tror, det har givet ham mange idéer. Fordi hvis du bor inde i en by, så får du ikke de samme idéer, som du får at have ude i det fri. Det tror jeg virkelig. Jo, Villum har hjulpet Mandø mod Susanne i hvert fald. Og før i tiden, da når børn de skulle over efterskole, det betalte han også en del af. Eller også, de skulle andet sted hen og læse. Og sådan noget, det fik de også hjælp til af Villum. Og de stadigvæk går de til Villum, når de mangler penge herovre. Han var en god mand for Mandø, og har været det mange måder siden. Fordi nu er jeg formand for Mandø Menighedsråd, og de har givet penge til mange ting dernede. Altså, vi skriver til dem, og så er de velvillige hver gang. If you look around, you have the impression that VELUX is here on Mandø. It's like Mandø is VELUX city or something. This is a good chance to look how it started in VELUX, because as we know, VKR born here. It's exciting to meet all the people from other companies and to tell with them you never have the chance otherwise. And so it's good for the company, it's good for the members, yeah. It's a very fantastic place, so we can meet a lot of people from VELUX and outside VELUX. We had a great fun yesterday in the evening. It's a special moment for me to share this company values and to see the event with my family again. Yeah.